Ulykker sker ikke bare. De bliver skabt af os selv. Måske på grund af noget, vi gør, eller på grund af noget, vi vælger ikke at gøre. Og det er ikke nødvendigvis den, som har lavet en fejl, der selv bliver ramt. Derfor skal du tænke bagud, når du skal i gang med noget. Er pladsen, du skal i gang på, i orden? Er det materiel, du har til rådighed, blevet tjekket? Du skal tænke i nutid. Er det, jeg er i gang med lige nu, sikkert? Er der andre omkring mig, jeg kan skade? Og du skal tænke fremad. Laver jeg en kvalitet, som gør, at andre, der skal arbejde videre, er sikre? Og får jeg ryddet op efter mig? Fortid, fremtid og nu og her. Sådan skaber vi sikkerhed.